Godt, jamen vi starter fra enden. Her har vi en computerstrømforsyning, som leverer de 12 volt, som viskermotoren, der får det til at køre rundt, den skal bruge. Selve installationen skal være i en flyttekasse, og så kan vi se her centrale i funktionen, hvor vi har viskermotoren, som er skruet fast. Og så har vi en sådan koncentrisk skive, som er den, der sørger for at levere bevægelsen, at den bliver sådan løftet langsomt op, og så hamret hurtigt ned. Det er så en arm, der sidder på bunden her, som har hammeranordningen i den anden ende. Lige nu er det bare en demo-anordning, men på et tidspunkt skal det selvfølgelig være en rigtig hånd.